Ja, vi var dygtige. Det var godt. Godt, Indy. Ja, det var dygtige. Det var godt, da. Det er en lille udgangshul fra en blyfri GMX. Det kan næsten ikke være bedre. Ja, 40 minutter siden, at jagten på råvildt gik ind. Og jeg vidste, at på den her mark, der har der på det sidste på stubmarken her, har der gået rigtig mange rådyr. Og inden det bliver pløjet, så er det med lige at komme ned og få skudt
fordi der skal sådan set tyndes lidt ud i bestanden. Der gik flere råer med, der havde to lam. Det ville have været perfekt at skyde nogle af dem, men problemet er, når der er så mange dyr, så er det faktisk rigtig svært at komme herned, fordi de alarmerer hinanden. Men jeg så to dyr, der gik hernede, en rå og den her smalrå, der gik hernede i hegnet. Og der lykkedes det mig at komme ned langs med hegnet deroppe og ind på 160 meter, så kunne jeg ikke rigtig komme tættere på, der var de blevet opmærksom på mig. Men den havde stået og kigget på mig længe, og så snart den vendte siden til, så lå den faktisk på stedet.